Regionstog byder dig velkommen på Lollandsbanen, som forbinder Nakskov med Nykøbing Falster. Der er 7 stationer undervejs, og toget kører hver halve time fra kl. 6 til kl. 20 mandag til fredag. Om aftenen og i weekenderne kører toget hver time. Vores tog er moderne med lav gulvhøjde, så du går direkte fra perronen og ind i toget med din barnevogn eller din cykel. Er du handicappet, kan du få hjælp, hvis du giver os besked, før du skal rejse. Vi har masser af plads til din bagage, og toget er indrettet, så du kan sidde og arbejde under turen. Der er gratis internet i alle vores tog. Du skal købe din billet, før du stiger på toget. Den kan købes i en af vores billetautomater. Du kan også bruge internettet eller din mobiltelefon til at købe mobil- eller sms-billet. Det hele er samlet på www.1415.dk. Her kan du købe billet fra din computer eller fra din smartphone. Rejser du ofte, er det billigst at bruge rejsekortet, som snart kan bruges til bus og tog i hele landet. Du bestiller dit rejsekort på www.rejsekort.dk. På Lollandsbanen skal du give toget besked om at standse. På stationen trykker du på knappen ved billetautomaten. I toget trykker du på en af stopknapperne. Vores tog kører op til 100 km i timen, så du kommer hurtigt frem. Lollandsbanen er en del af R-net, som er et net af busser og tog, der kører hver halve time, så du ikke skal vente unødigt på din forbindelse videre. Under din rejse holder vi dig orienteret om eventuelle uregelmæssigheder på vores infoskærme i togene og på stationerne, så du trygt kan læne dig tilbage og nyde rejsen. Du kan også komme nemt til udflugtsmål og forlystelser med vores tog. Til nogle forlystelser tilbyder vi billige kombibilletter. Og skal du sikkert hjem fra julefrokost, kan du rejse med vores ekstra tog, som kører om aftenen og om natten. Lollandsbanen drives af Regionstog AS, som også står for driften på Tølløsebanen, Odsherredsbanen og Østbanen. Vi er med i Movias rejsegarantiordning. I Regionstog gør vi alt for, at vores tog kører til tiden. Vores moderne tog holdes i god stand på vores værksteder, og trafikken styres fra vores driftscentraler, så du og dine medpassagerer kommer sikkert frem til tiden. Regionstog, Danmarks bedste jernbane, hvor kunderne er i fokus.